Hej og rigtig hjertelig velkommen til Boss & Beater. Mit navn er Morten Stig Jensen, og i dag der skal vi igen snakke om NBA Trade Deadline, fordi ja, det er altså i sidste ende det, der er det store emne i NBA. Det er januar i NBA. Hvad fanden skal vi snakke om i ærligt talt? Bryce Sensabox 43 points eksplosion mod Chicago Bulls. Den var imponerende. Jeg vil anbefale, at man går ind og ser kampen, fordi han var genial. Men det er en periode nu, hvor holdene er i gang med at revurdere sig selv og også bare vurdere sig selv. Er vi gode nok til at gå all in? Er vi ikke gode nok helt endnu til at gøre det? Skal vi vente et år? Skal vi prøve at planlægge det sommeren? Og det er derfor, at trade deadline bare fylder så meget i hele NBA-atmosfæren på nuværende tidspunkt. Så vi skal have snakket lidt om Zion Williamsons trade-værdi, fordi at Pelicans er et mas, og derfor så bliver man også nødt til at snakke om hvorvidt han skal flyttes derud fra. Vi ved godt, at Pelicans selv siger, nej, vi vil ikke flytte ham, men smokescreens er altså en ting. Så skal vi også snakke om San Antonio Spurs. Skal de gå all in? Fordi det har været det her spørgsmål, vi ligesom har flirtet med igennem lang tid, og nu bliver vi nødt til at finde et definitivt svar på det. Og så skal vi også brokke os lidt omkring LeBron James' agent Rich Paul, som der opfører sig fuldstændig uacceptabelt. Og for at hjælpe mig igennem alle de mange emner, der har jeg Mathias Bak Christensen, min medkommentator fra HBO Max. Mathias, hvordan går det? Det går virkelig, virkelig godt. Jeg er simpelthen så glad for, at du er inviteret mand. Det er dejligt, det kan lade sig gøre. Selvfølgelig. Nu er vi jo kollegaer inden for et NBA-emne. Det vil være helt underligt ikke at gøre det. Ja, det er helt perfekt. Jeg har også glædet mig. Det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at du inviterede mig efterhånden for et par måneder siden, men der har lige været noget med skema og kalender og sådan, men nu sidder vi her. Du har også travlt, kære ven. Du jonglerer alle mulige forskellige jobs, og du spiller stadigvæk i basketligaen og alt muligt. Altså, at du overhovedet har tid til det her, er jo næsten et mindre mirakel. Ja, jeg synes også selv, at jeg nogle gange har lidt travlt. Det kan min kæreste også godt skrive under på. Men altså, jeg vil jo altid gerne sidde her. Det er sjovt. Jeg er jo simpelthen bare så glad for, at vi får lov til at sidde og dække NBA, som vi gør inde på Eurosport. Og så det her oveni, det er helt perfekt. Ja, kan ikke brokke os. Dog kan jeg brokke mig over noget. Og det kommer jeg til at gøre. Så Rich Paul var ude med sådan et trade-forslag. LeBron James' agent var ude med et trade-forslag, hvor han simpelthen ville sende Austin Reeves til Memphis for Jaren Jackson Jr. Han begyndte at pitch trades og sådan nogle ting. Mathias, jeg er sådan ved at nå the end of the road, når det kommer til Rich Paul. Bare sådan, han har utrolig meget magt i NBA, men jeg sætter fandme grænsen, når han begynder at kommentere på spillere, som han ikke har inden for sin egen fold, og begynder at komme på trade-idéer. Bare sådan, du er en agent. Det er først og fremmest super usmageligt, at du sidder og sender Austin Reeves, som du ikke har et forhold med på den måde, ud af en klub, hvor din primære klient spiller. Der er a time and a place, og der er også bare nogle jobbeskrivelser, hvor man skal ærligt talt lukke røven. Jeg kan ikke respektere det på nogen måder. Jeg synes ærligt talt, ligaen burde gå ind og så sige, det her, det er et problem. Vi bliver nødt til at have nogle klare linjer omkring, hvad en agent må og ikke må. Det er lige pludselig, der er en agent, der sidder på en podcast, der kommer med trade-idéer, specifikke trade-idéer. Jeg synes, det er så hamrende respektløst, som noget kan være. Så det brokker mig over. Jamen, vi har jo heller ikke rigtig set det før. det er jo ret vanvittigt. Rich Paul, som er både agent, men jo også en af LeBrons bedste venner, har været det i mange år. Og så de holdkammerater. Det giver ingen mening. Og LeBron har selvfølgelig også været ude og tage afstand fra det og sige, eller ikke tage afstand, men i hvert fald sige, jeg blander mig ikke i, hvad Rich Paul sidder og siger på sin podcast, og Austin Reeves ved godt, at jeg holder af ham, og hvad jeg tænker om ham, men man kan jo ikke undgå at tænke altså alle mulige tanker, og det er da et problem, det synes jeg. Det vil også være et problem, hvis Rich Paul udtalte sig om alle mulige andre spillere i ligaen, men det gør det jo bare ekstra mere besynderligt, når det er LeBrons hold, han sidder og snakker om. Jeg kan heller ikke huske, er det sket før, at der har været nogle andre agenter, der har været så synlige på den her måde? Ikke i podcastformat i hvert fald. Ikke. Nej, ikke i podcastformat. Og det er jo det, der er det her med, alle spillere skal nu have en podcast. Nu skal agenterne åbenbart involvere sig også, så jeg ved ikke hvad, hvor jeg bare sådan lidt, nu stop lige. Nogle gange bliver man også bare nødt til at finde ud af, hvad er ens job, og hvor skal man holde sin mund henne, og hvad skal man egentlig holde sig til. Fordi, som du kommer ind på, og det er fuldstændig rigtigt,
man kan ikke lade være med at gøre sig sine tanker. Det vil så sige, at han faktisk sætter sin egen klient i en rigtig dårlig situation. Altså, fordi så selvfølgelig sidder Austin Reeves der på et eller andet plan og tænker, kommer det her fra LeBron? Så skal LeBron lige pludselig ud og slukke ildbranden, som hans agent har startet. Rollerne er omvendt. Det burde altid være omvendt. Det burde være agenter, der slukker ildbranden, som spillere har startet, ikke omvendt. Jeg synes, det begynder at være for meget, det her. Fordi den magt, han har fået, gør, at han efterhånden føler sig så hellig og har en ret til at gå ind og gøre alt, hvad han overhovedet har lyst til. Jeg synes ærligt talt også, det er ved at være på tide nu. Hvis det ikke er NBA, der skal gøre det, så må det være Lakers, der ligesom går ind og siger, prøv lige at høre, der er grænser for, hvad du kan tillade dig at gøre. En ting er, at han gennem de sidste par år har ramt rundt og omtalt Lakers som vi, fordi han åbenbart føler, at han styrer organisationen. Det synes jeg er problematisk nok. Men at han samtidig begynder at sidde og lave offentlige kommentarer på spillere, der er under kontrakt, som ikke er hans klienter. Jeg kan på ingen måde se, hvordan det her skulle have et positivt resultat for fremtiden. Og det værste er, at han giver desværre kredens til nogle af de her yngre agenter, som der måske tænker, vi kan udtale os på den måde, vi kan nu manipulere markedet på den måde, hvis Rich Paul gør det, fordi hvis Rich Paul gør det, så er det okay. Stop. Jeg vil bare gerne nip it in the bud med det samme, og sige, det er fuldstændig latterligt. Ja, men jeg er da sådan set meget enig, også fordi, at det er jo i hvert fald det argument, man kan lave fra NBA's side, at det går ind og, altså, at de interesser, han har, hans job som agent, det gør, at han måske ikke bør kunne udtale sig på den her måde. Fordi tradet i sig selv kan man jo reelt set godt måske se en mening i, men jeg synes jo bare ikke, han skal have en offentlig mening omkring det. Og så synes jeg jo helt ærligt også bare, det er synd for LeBron. Ham kan man mene om, hvad man vil. Men jeg tror da heller ikke, at han sidder og tænker, at det her det er verdens fedeste situation at blive sat i. Men igen, det er jo heller ikke første gang, at vi har set Rich Paul gå ud og så udtale sig om nogle mærkelige ting, eller i hvert fald være meget vokal omkring det. Og han er da altså meget, meget tydelig agent i forhold til så mange, vi tidligere har stiftet bekendtskab med. Men det er jo LeBron, der har fået ham op til den stjernestatus, som han har, og jeg tænker, at det er nok ikke NBA, der kommer ud og sætter ham på plads, så hvis der er nogen, der skal gøre det, så er det vel næsten LeBron. Ja, og så samtidig også Reggie Berry fra AMR Agency, der repræsenterer Austin Reeves, som har konfronteret Rich Paul omkring det. Spørgsmålet er jo så bare i sidste ende, om det er nok, fordi altså, jeg føler jo faktisk på en eller anden måde, det her det er indirekte tampering. Til en vis grad. Ikke tampering i form af kontrakter, men det er mennesker, som der har nogle interessenter inden for nogle organisationelle parter, for eksempel her LeBron. Det vil sige, at det kunne godt mistolkes, som om LeBron siger, jeg vil gerne have Jaren Jackson Jr. i stedet for Austin Reeves. Nu prøver jeg at skabe det her. Nu ved vi godt, at LeBron har taget afstand fra det, men det er det blik, det giver. Jeg synes ikke, det her er på nogen måde hensigtsmæssigt. Til sådan en grad, at det, at man faktisk begynder at stille spørgsmålstegn til, hvor er motivationen henne for det her? Hvad betyder det her fremadrettet? Fordi hvad så, hvis Lakers lige pludselig går ud og trader Austin Reeves for Jaren Jackson Jr.? Altså, de vil så være nødt til at resign med ham i sommeren, til sommer, og så lave den handel efterfølgende. Men hvis de gjorde det, så begynder man også at sidde med nogle spørgsmål, sådan, kommer det for Rich Paul? Hvem styrer ind i Lakers? Jeg synes faktisk, jeg synes ikke, det er ok, at vi bare nøjes med, at han lige får et lille nap over fingrene og en skideball for en anden agent. Jeg synes, der skal være reelle konsekvenser, som man også ligesom forstår, altså for agentsiderne af. Man kan ikke bare gøre, hvad fanden man har lyst til. Nej, men det er rigtigt. Det kan jo snilt sprede sig som ringe i vandet, det her. Jeg håber da ikke, det danner præcedens for, at det er sådan en agent, der kommer ud og agerer offentligt fremadrettet, fordi det kommer der potentielt til at være et problem, og der er ikke nogen tvivl om, at det nok har skabt et eller andet røre i omklædningsrummet. Og så kan det godt være, at både Austin Reeves og LeBron går ud og nedtoner det og siger, at der er ikke noget, og vi ved godt, hvor vi har hinanden. Men Austin Reeves må da også tænke sit. Altså, vi er trods alt i sidste ende alle sammen mennesker. Og hvis jeg havde hørt sådan noget der, nu har jeg jo trods alt også Holger Marter. Lad os sige, de havde en agent, der var klar til at trade mig, så ville jeg da også kigge en lille smule skævt til dem. Det kan man jo ikke komme udenom. Så jeg tænker, der kan jo ikke være mange i Lakers organisation, der heller tænker, at det her, det er bare det fedeste, Rich Paul han vil ud at sige. Og først og fremmest LeBron, selvom han måske altid har været en lille smule kryptisk og været sagt, at han behøver ikke trade nogen, og så lige pludselig, så har han fleecet hele holdet. Du behøver ikke være så diplomatisk her på Boss & Beater, Mathias. Du kan godt sige, at han altid har været kryptisk. Okay, og meget kryptisk. Men altså...
Men er vi enige i sidste ende, at en organisation som Lakers, der nu står i den her situation og skal navigere i det her, faktisk burde have noget at skulle have sagt i det? Til en vis grad. Om det så betyder, prøv at Rich Paul, du får simpelthen ikke lov til at være i arenaen her resten af sæsonen, eller et eller andet der. Altså, hvad tænker du burde være en konsekvens, som der egentlig sætter en klar linje, både for Rich Paul, men også for andre agenter, at her er noget, man bare ikke kan overskride? Altså, hvad straffen er, det har jeg simpelthen ikke, det har jeg umiddelbart ikke lidt svar på. Men jeg synes, altså, issueet opstår der med, at altså, jeg synes jo ikke, du som agent skal kunne have en fordel ved, at du har en platform som en podcast. Altså, det kan simpelthen ikke være det, der skal kunne, ja, være det, der dikterer markedet, og det, der eventuelt dikterer et trade, eller en trade-værdi for nogle spillere. Sådan. Hvad straffen er, det kan jeg simpelthen ikke svare dig på, om man skal til at fratage nogle draft picks, fordi hvem skal man fratage dem? Altså, skal man gå ind og straffe Lakers for, at de har en spiller? Det går altså, heller ikke. som agent, altså, eller en spillers agent, der siger noget, det er jo et eller andet, så jeg ved ikke, hvad man skal straffe. Om man måske først skal straffe den, så frem til det her trade, det går igennem, at Jaren Jackson lige pludselig ender i Lakers, så man så kan gøre et eller andet der, men jeg ved det simpelthen ikke. Også fordi, at det er vel, ja, igen, det er vel første gang, vi sådan rigtig ser noget så tydeligt som det her, også fordi podcast jo er så nyt et format, trods alt stadigvæk, at vi nu ser både spillere og agenter, der bruger det i så høj grad. Og her skal vi jo lige nævne, det er ikke fordi Rich Paul kører sin egen podcast omkring det. Han var på Game Over podcasten med Max Kellerman, men det er lige meget hvad, så er det jo stadigvæk det her med, at der er grænser for, hvad en agent skal udtale sig om. Og måske er jeg også for hurtigt til at gå ind i strafsnakken. Det kan jeg godt medgive. Jeg tror bare for mig, der er det sådan det føles bare som starten på en potentiel slippery slope, og det er den, jeg gerne vil undgå, fordi jeg kan ikke fortælle dig, hvor mange gange jeg har modtaget beskeder og e-mails fra unge agenter, hvor at de har bedt mig om at lave features på dem over ved Forbes eller Yahoo eller et eller andet, hvor jeg har sagt, det gør jeg ikke. Altså, det er ikke en del af det her. Og det er begyndt at være en branche nu, hvor agenterne markedsfører sig selv til en helt anden grad. Vi så også, inden han så gik på pension lige for den del af gamet, Adrian Wojnarowski, og nu ser vi Shams Charania, begge to, der begynder at citere agenterne, og ligesom også, hver gang der er en ny spiller, der har fået en kontrakt. Den her kontrakt blev forhandlet af Agent X fra Agency X. Det er som om agenterne vil langt mere frem i lyset nu, og have deres moment. Og jeg begynder bare at synes, ultimativt set, det er usmageligt, fordi det handler altså stadigvæk om spillerne. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de ligesom skal møve sig ind og blive en del af præsentationen. Nej, men igen, altså, nu sagde jeg lige før det der med, at vi alle sammen er mennesker, og agenterne vil jo også have en større bid af kagen, og hvis de ser, at der er mulighed for at komme til fadet her, så er det klart, at det så skaber et nyt marked. Men det som jeg også vil pointere, det der med podcasten, for nej, han har ikke sin egen podcast, men Reggie Barry, Austin Reeves agent, vil jo aldrig blive inviteret med på sådan en podcast med Max Kellerman. Og det er jo der, jeg synes, at problemet opstår, at det kan simpelthen ikke. Altså, så synes jeg jo næsten, at man skal kunne holde sig. Altså, at der skal være en regel om, at man ikke kan deltage i sådan nogle ting. At man ikke skal være en offentlig figur på den måde, hvis du repræsenterer spillere, og dig, der skal sidde og forhandle og lave trades, eller ikke lave trades, men i hvert fald sidde med ved forhandlingsbordet på den måde. Det synes jeg, men jeg håber da heller ikke. Det er jo heller ikke det, jeg synes, der er allermest interessant at snakke om. Altså med agenter, der bliver større og større, og altså det er jo spillet, og det er jo spillerne og sporten, der jeg synes, der skal fylde meget. Og det kan vi jo nok alle sammen godt blive enige om, trods alt. Ja, heldigvis da. Jeg synes egentlig, det vil være et meget fair kompromis, det der med at så sige, hvis du er en NBA-agent, og du har et licens på alt det her, jamen så kommer det også på den bekostning af, at du kan ikke udtale dig om for eksempel om andre spillere, der ikke er klienter for dig i hvert fald. En ting er, at du som agent godt kan udtale dig på din klients vegne, fordi det er jo led i kontrakten og alt det her, men så må der være en eller anden form for forbud for at offentligt gå ud og nævne andre spillere. Altså helt. Ja, så synes jeg måske, at så skal det være en eller anden regel om, at så må det i hvert fald kun have én spiller. Altså, det er jo også det. Det er jo, når man lige pludselig sidder med hænderne nede i kagefadet alle steder. Altså, og man har spillere rundt omkring ligaen, og altid skal have noget at skulle have sagt. Der er et eller andet der jeg synes, der er problematisk.
Jeg er enig, men i sidste og ende synes jeg jo bare, det er dårligt. Altså, jeg synes jo bare, det er dårlig opførsel. Altså, i sidste ende er det jo det handler om. At du har en klient, som har en holdkammerat, og så du går ud og foreslår at trade ham væk. Det bryder jeg mig ikke om. Det gør jeg ikke. Og den der dårlige opførsel er jo bare noget, vi desværre ser ofte, synes jeg, når man kigger på det. Altså fra agenters perspektiv, eller ikke fra agenters perspektiv, når man kigger på agenter rent generelt, som der går ud og gør de her ting. Ikke nødvendigvis at snakke offentligt på den måde, men også gå ud og diktere termerne inden for en organisation. Der var en gang, hvor at agenterne var lidt mere, ikke anonyme, men hvor man ligesom sagde, okay, fint nok, prøv, vi vil gerne have det bedste for vores klienter, vi tager møder med organisationerne, og vi finder ud af, hvor at vi lægger presset hen og sådan. Nu er det begyndt at være så offentligt hele vejen igennem, at jeg synes, det bliver til et cirkus, i stedet for til reelle forhandlinger. I øvrigt noget andet, jeg lige kommer i tanke om, Mathias, nu vi sidder og snakker om det. Jeg var af den tro, altså, eller ikke tro, jeg sad og tænkte, Jaren Jackson Jr. er jo klient for Clutch. Det er han jo ikke engang. Han er for CAA, så Rich Paul burde jo rent faktisk gå ud og give en undskyldning, både Thorsten Reeves og Jaren Jackson Jr. Begge to sidder han og kommenterer over, uden at de er inden for deres, han er inden for hans lille sø af spillere. Ja, det kan man sige. Men igen, når man kommenterer på et andet hold, så det kan jeg i hvert fald ikke blive lige så harm over. Jeg synes jo, problemet opstår, når det er i sin klients eget omklædningsrum, at du begynder at snakke om. Det er jo der, jeg synes, at der er nogle issues. Men mindre han har en klient i Memphis også. Ja, og det kan jeg simpelthen ikke lige svare dig på. Det kan jeg heller ikke huske. Det ved du nok. Nej. Han har i hvert fald klienter, altså all over the place. Det vil ikke undre mig, der var en enkelt. Men hvor alting er, og vi skal også rykke videre til at snakke om selve trade deadline. Jeg vil bare lige pointere det, for jeg synes, det er en ting, man ikke bare skal overse. Der er nogle af de der emner i NBA, der engang imellem dukker op, hvor man bare tænker, nå ja, og så går man lidt videre. Og jeg tror, at det her emne har været et af dem, for jeg har ikke set den store reaktion i USA for det. Jeg synes bare lige, jeg vil tage det op, fordi jeg synes, det er forfærdelig adfærd. Og åndssvær adfærd. Jeg synes, du sagde det bedst, var dårlig adfærd, dårlig opførsel. Og jeg synes bare, man skal lige kalde det ud, for det er ikke okay. Nej, og så bare lige en sidste ting. Der er jo også et eller andet der. Altså, der er også en sådan magtbalance. Altså, fordi det er jo klart, at der, hvor LeBron kommer fra, sådan set også Rich Paul, de står jo i en væsentligt stærkere situation end sådan en som Austin Reeves. Jeg ved godt, at han er begyndt at få noget stjernestatus, men der er jo bare et eller andet det der med, at så kommer LeBron og hele hans, jeg skulle til at sige posse, men det ligger langt tilbage, at det blev nævnt. Men hele hans crew, altså, og lægger noget pres på, det må da være sindssygt ubehageligt, og jeg kan slet ikke forestille mig, at det her det skulle være noget, der gavner Lakers sæson. Så hvis det er det, han har været ude i, Rich Paul, så vil jeg bare gerne stille mig undrende over for det. Ja. Og han har da selvfølgelig en klient i Memphis. Kentavious Caldwell-Pope. Så det vil så sige, at det er dobbelt op. Han har simpelthen gået ud og nævnt spillere for 2 hold, som han ikke har nogen former for forbindelse med, men har klienter på de respektive hold. Jeg synes bare, den er ulækker. Og jeg er sikker på, at der er mange lytter derude, der også en gang imellem kan connecte lidt med fodboldens verden, hvor agenterne også har været meget sådan frembrusende, og det hele begynder at handle om forhandlinger, og dermed også i forlængelse af det økonomi. Og det kan være bittert, fordi som du sagde, korrekt, Mathias, det tager fokus væk fra selve spillet og spillerne. Hvilket der fokus burde ligge. Altid. Ja. Jamen, jeg er enig. Men jeg har ikke mere at sige. Nej, men det er også fint. Det synes jeg. Jeg synes også, der er kogt nok suppe på den nu, så vi tager lige en kort reklamepause, og så begynder vi at snakke om Zion Williamsons trade-værdi. Zion Williamson er en af de utvivlsomt sværeste spillere at finde ud af. Både i form af spil på banen, der er også nogle ting, der sker væk fra banen, som han er blevet anklaget for, som komplicerer tingene endnu mere. Der er en lønningsstruktur, der er meget alternativ, hvor den er bundet op på kropsvægt, og at der er nogle år, der ikke er sikret rent økonomisk, og alt det her. Det har bare dannet sådan en muddersø af usikkerhed, og hvad er egentlig hans trade-værdi. Jeg har jo personligt Zion som en spiller, der er umådelig svær at bygge op omkring. Og det er derfor, jeg ikke har ham som sådan en tier 1-stjerne på nogle punkter. En undersized power forward, som der ikke rebounder specielt godt, der kun dækker op, når han nærmest selv lyster. Der er en fin playmaker, men ikke en genial playmaker.
og som slet ikke er en spacing-trussel whatsoever. Mathias, hvad fanden har han i form af trade-værdi? Hvor skal man starte? Hvor skal man slutte? Hvordan angriber man det her? Amen, kan du huske dengang New Orleans de fik første valget i den draft med sejren? Altså, der var jo fest i gaderne. Det var så fedt at se, at de havde mistet Chris Paul, og de havde mistet Anthony Davis, og nu kom han. Nu kom Savion. Og så er det bare ikke rigtig blevet til så meget. Han har vist glemt af det. Hold op, hvor har han været god i perioder, og haft lange stretches, hvor man har tænkt, ham der, mand. Han bliver seriøst god. Om det så skader der, så det stopper for det. Om det er de her off-court issues, det ved jeg ikke. Men det niveau, han spiller på lige nu, det er jo bare ikke det niveau, vi har set tidligere. Han er blevet dårligere til at angribe ringen. Han er blevet dårligere til at score, når han kommer tæt på kurven. Der har han jo været uhyre effektiv, da han var lidt yngre. Og hvad det er, det lige gør det, og om han er blevet en my mindre atletisk, eller om der er andet, der ligger bag, det ved jeg ikke helt. Men hans trade-værdi lige nu ser jeg jo altså, nærmest som den mindste, den har været i den tid, han har været i ligaen. Hvilket også kan være en af årsagerne til, at New Orleans måske er gået og sagt, at vi trader bare ikke Zion. Og så kan de have gemt det bag ideologien om, at men det er fordi, vi elsker ham så meget. Det kunne jo sagtens være, at de faktisk tænker, prøv at høre, vi er slet ikke klar til at trade ham lige nu, netop fordi hans værdi har aldrig været lavere. Vi har ikke tænkt os at gå ud og gøre noget nu. Så vil vi hellere genopbygge den igen til en vis grad, og så flytte ham derfra. Jamen, altså, han er jo også på kontrakt de næste 2 år, altså efter den her sæson er færdig, så der er jo også stadig noget værdi at hente. Måske. Det er jo non-guaranteed. Se, og det er jeg er jo simpelthen så glad for, at du sidder og fact-checker mig på sådan nogle her ting, Morten, fordi når jeg har sådan noget stående foran mig, så står der jo bare, ja. Så det er jeg glad for, at du siger. Men det ændrer sådan set ikke på, at jeg synes egentlig, den der, i forhold til, at hans trade-værdi er faldet, det giver sådan set god mening, at du vil vente, fordi hvad kan du reelt set få for ham lige nu? Ja. Og hvis man faktisk tror på, at han stadig kan blive et aktiv, og han er kun 25, og who knows, altså de flashes, han har vist, der har han jo vist sig at være, altså nu siger jeg bare en potentiel MVP-kandidat. Altså det ved jeg godt, det er måske ikke lange stretches, men når han spiller bedst, så er han jo stort set umulig at dække op. Men han vil altid være en lille smule undersized, og vil måske også være en lille smule skadespladet, og det er ikke sikkert, at han kan være altså, den bedste spiller på et hold, der kan vinde et mesterskab, men ja, jeg ved det ikke. Det troede jeg på et tidspunkt, han godt kunne være, men jeg er der nok heller ikke længere. Jeg tror, at den måde, jeg vil sådan beskrive den bedste upside for ham, det er, at han kan godt være et holds primære scorer, men han kan ikke være et holdets primære spiller. Altså, det er meget simplistisk, men når man kigger på den mængde pres, han ligger på ringen, hvordan han producerer så mange point, han gør på begrænsede minutter. Altså, vi bliver nødt til at give ham credit for det her. 24,4 point per kamp for sin karriere på kun 31,1 minut spilletid. Det er, altså, det er ikke noget, man skal kimse af, og rammer næsten 59% af sin skud for gulvet af gennem hele karrieren. Kommer også på linjen vanvittigt meget. Scoringsmæssigt har jeg faktisk ikke de store kvaler, når det kommer til den der specifikke rolle af at være en play finisher. Der er han muligvis en af de bedste ligaen har set igennem mange år. Det er alt det andet, der mangler. Det er det her med, at han ikke kan space gulvet, så når han ikke har bolden i hænderne, så behøves du egentlig ikke rigtig at bekymre dig særlig meget. Altså hvis han står ude bag trepointslinjen, og står og observerer, okay, tillykke forsvar, du behøver faktisk kun at spille 5 mod 4 nu, fordi det er bare ikke du behøver sikkert at jagte ham rundt på trepunktslinjen og dække ham. Du kan sagtens lade ham stå. Han har ikke engang ramt en træer her i år, igennem 27 kampe. Det er fint. Lad ham endelig skyde. Det er et problem for mig, fordi det der med, når han så cutter, der er han selvfølgelig farlig, men det gør han jo ikke voldsomt meget af. Han står faktisk bare og klor. Det kan jeg godt se som værende et problem. Og så rebounding-mæssigt, når du er den størrelse, som du er, når du er så atletisk, som du er. Altså 5,7 rebounds per kamp, Mathias. Det er ikke godt nok. Nej, men det er jo det, vi vil jo alle sammen gerne have mere af sejren. Det er jo det, der er problemet med ham. Altså nu spiller han jo, han spiller også 29 minutter per kamp, og jeg ved godt, de sidste par år, der har han heller ikke ligget særlig højt. Mest han har spillet i sin karriere, det er 33,
Men der var bare tidligere i hans karriere, hvor altså, han måske i hvert fald havde tegn, der godt kunne ligne, at han skulle ind og være et monster også på glas. Og, sådan. Og det er måske bare det der med, at vi gerne vil se ham. Altså fordi vi ser de atletiske outbursts, han har, hvor vi så tænker, hvorfor kan han ikke gå ind og hive 10 rebounds ned på kamp? Jeg har også siddet og kommenteret dem i den her sæson. Og jeg bliver jo, man bliver frustreret, når man ser ham spille. Det gør jeg i hvert fald. Det er også fordi, jeg synes jo, det ser så nemt ud for ham, når han så ligner, han giver en effort, både offensivt, men også på glasset. Men ja, det kan godt være, at han kan være den primære scorer på et hold. Jeg kan huske, vi snakkede meget om det her med, at han var næste point forward, da han kom ind, og det her med, at han faktisk kunne generere et angreb. Men det kan godt være, at vi er ude i, at han måske bare ikke er helt dygtig nok til det, fordi vi også ser, vi har set sådan en spring i, hvor dygtige offensivspillere vi har fået i ligaen. At der det niveau, han har, det er måske bare ikke godt nok i forhold til det, altså i forhold til playmaking. Og det med at kunne space gulvet selvfølgelig. Ja, så lad os komme ind i playmaking, fordi det er jo ikke fordi, han er et minus på den front. Hvad jeg godt kan lide, noget, og det her vil jeg give ham credit for indtil den dag, han går på pension. Når han så får en defensiv rebound og tonser ned ad gulvet, og han kommer dybt ind i painten, så vil jeg godt give ham det, at hvis han har en rimrunning center ved siden af sig, så ved han lige præcis, hvornår og hvordan han skal lægge den aflevering til et lob, for eksempel. Det vil jeg godt give ham. Det er noget, han har i sig. Så er udfordringen også, kan du få det rigtige hold sat op omkring ham. Yves Missi for eksempel er jo på holdet nu, som er en bedre rimrunner, end han har haft førhen. Så der er nogle muligheder, men så skal man sætte systemet op på den måde, at alle andre på banen skal være nærmest eliteskytter. Og det er altså også lidt en udfordring, fordi hvis du spiller nu til dags i 2026 med 2 non-skytter på banen, hvilket vil være her i det her tilfælde Zion og en rimrunning center, så ligger der så meget pres på dine 2 guards og din primære wing til at producere point, og især udefra. Det vil sige, at de skal op og tage nærmest 50% af skud for træerne af. Hvad betyder det så for dem? Det betyder, kan de så lige pludselig komme ind i painten og generere en masse ting? Kan de få lov til at have friheden til at spille pick and roll basket? Kan de komme ind og gøre en masse ting? Jeg har ikke svaret på det, fordi vi har endnu ikke set det. Vi ved ikke, om Pelicans overhovedet kommer til at have et hold, der kan gøre det. Jeg kan godt lide, hvad vi har set fra Derek Queen. Jeg kan godt lide, hvad vi har set fra Jeremiah Fears. Men jeg kan ikke rigtig lide det totale fedt mellem Zion og de to. Det virker som om, på et eller andet tidspunkt bliver man nødt til at tage en beslutning. Jeg føler mig kun endnu mere bekræftet i mit take, som jeg havde, var det sidste år? Det må have været, sidste år igen, med Khalil Ware, at det var spilleren, som Pelicans skulle gå ind og have fat i, fordi han også kan gå ud og tage træer, så han tilbyder både et spacing-element, og han kan være en rimrunner. De har ikke fået sådan en spiller ind. De spiller meget half-court-orienteret basket. Der er ikke særlig mange, der har det her, udover Trey Murphy, der har det her elite 3-pointsskud. De troede, Jordan Hawkins kunne. Det kunne han ikke. Så der er også noget roster-konstruktion omkring Zion, der bare er problematisk, som ikke fører nogen vegne. Jeg synes bare, det hele, det er meget svært at sætte noget op, hvor man kan se Zion for, hvad han reelt set er, hvis det giver mening. Ja, jeg synes, det er nogle rigtig fine pointer. Jeg tror, mit største problem med Zion, det er, at jeg føler ikke, at han giver den indsats, som jeg forventer af en spiller af hans kaliber. Og spørgsmålet er, om han ikke godt vil kunne yde den indsats et andet sted. Altså man snakker jo altid om et sted som Miami, altså hvor det er i hvert fald et sted, hvor hvis man kommer derhen, og så køber ind på den præmis, at det er sådan, vi spiller, og man et eller andet sted gør sit dybeste for at gøre sig umage, at han så godt kunne få noget succes der. Når jeg sidder og kigger på hans statistikker, det her, han snitter over to offensive rebounds per kamp, og det vidner jo også om en spiller, der har evnerne i hvert fald til at komme på glasset. Og i angrebsenden, og så ved jeg ikke, om det er fordi, at så kan du få en let scoring efterfølgende, men når han går efter reboundsene, så kan han godt få reboundsene. Han snitter 2,3 offensiv, 3,4 defensiv. Ja. Og det synes jeg minder om en spiller ret tydeligt, der ikke rigtig giver en indsats forsvarsmæssigt. De ligger også nummer 26 i ligaen i forsvarsrebounds. De ligger nummer 7 i ligaen i angrebsrebounds. Så for mig, der er han bare en spiller, der løber lidt rundt og tænker måske lidt for meget bare på at putte nogle point op på tavlen, og så ikke så meget, hvad der reelt set gør holdet godt. Og det er mit største problem med ham, det er, at han kan så meget. Han kan simpelthen så meget, når han giver en indsats, og jeg synes bare ikke, vi ser det ofte nok.
De ligger, ja, du har fuldstændig ret, de ligger nummer 27 defensive rebounding percentage også, hvilket er bare, altså, når du har så stor en frontline også, altså Trey Murphy er jo også en stor wing, Zion, som der er bred, altså han er jo selvfølgelig ikke lige så stor, som han var før, men han er stadigvæk atletisk, han er muskuløs, han er atletisk, alle de her ting. Du har en point guard i Jeremiah Fears, der faktisk er en solid rebounder ude af sin position. Derek Queen, som der har reboundet nogenlunde godt. Det er sådan, jeg sidder stadigvæk og tænker, så må der være nogle issues andre steder. Altså, så bliver man bare nødt til at gå ind og sige, hvorfor er det vores, forstå mig ret, når jeg siger store wings og store spillere ikke går ind og hiver de her 8, 9, 10 rebounds ned. Altså, der må være en strategi, men det virker det ikke til. Jeg er klar, hvis jeg er New Orleans. Jeg forstår ikke, hvorfor New Orleans går ud og melder det her ud, medmindre det er en smokescreen. Jeg er i hvert fald klar til at rykke videre. Det er jeg. Jeg vil 10 gange hellere afvige den plads og så sige, prøv at høre, jeg har en god sæson kørende for Derek Queen, god sæson kørende for Jeremiah Fears, Trey Murphy. Nu synes jeg også, du er underspillet. Altså, god sæson. Han har godt nok overrasket mig. Virkelig. Og holder Derek Queen. Og hvad skal de være glade for, at han faktisk blev god? Fordi det der trade var stadig elendigt, men okay, så ramte de i hvert fald rigtigt med ham. Det vil jeg bare. Jeg synes bare lige, du underspillede den, da du sagde, at han har haft en god sæson. Han er virkelig... Jamen, fint. Han har haft en overraskende god sæson. Jeg har stadigvæk de overordnede spørgsmål omkring ham, som jeg havde, da han kom ind til draften. Det her med, kan jeg stole på ham som forsvarsspiller? Kan jeg stole på ham som floor spacer? De 2 spørgsmål har jeg ikke fået besvaret. Men hvad jeg til gengæld er blevet overrasket over, det er hans playmaking. Det her, at han kommer ind og sætter spillet op fra albuerne af, kan lægge afleveringer ud for bag trepointslinjen af også. Altså, der er ikke rigtig noget sted på gulvet, han ikke kan lægge en aflevering. Så den medgiver jeg. Meget overrasket over scoringspotentialet og playmaking generelt set. Stadigvæk lige, jeg har lige noget, jeg skal se fra ham på den defensive ende og spacingmæssigt. Hvis han kommer tilbage næste år med et trepointsskud, så er jeg solgt. Fuldstændig solgt. Men når vi ser sådan noget upside i ham, og det gør vi også med Fears, antager jeg. Ja, bestemt. Og samtidig også med Trey Murphy. Kan man ikke godt, er det ikke fair nok at så sige, okay, ud fra de 3, så har vi noget, vi kan bevæge os fremad med? Eller mangler der stadigvæk endnu en eller anden spiller, hvor man så siger, fint, så er vi 4. Nu føler vi os komfortable i at rykke videre for sejren. Altså, er det fordi, man mangler noget? Altså, nu ved jeg godt, de jo ikke havde fået Derek Queen, hvis de ikke havde opgivet draft picks, eller et draft pick, sandsynligvis. Men de skulle have været dårlige i år. Det var jo i år, de skulle have været dårlige, så de kunne have fået et højt draft pick. Det er jo... Yep. Ja, hvis man skulle være i tvivl, så har de jo ikke lige deres draft pick her nu. Og det er jo en katastrofe. Det er jo en katastrofe, den situation, de har sat sig i. At være så ringe i tabellen og spilmæssigt og alt det der, jeg skal komme efter dig, og så man ikke har mulighed for at draft højt. Men altså, jeg tror ikke, altså det er jo nok ikke de 3 spillere, som man kan bygge et potentielt mesterskabshold op omkring. Og jeg kender ikke draften i 27 godt nok, men jeg tænker, hvis man kunne finde et til navn der, en til spiller, fordi det er jo nok bare stadig der, vi skal lede, hvis vi er dem. Og jeg ved ikke, hvor meget man kan få for sejren, men der er langt lige nu, synes jeg, til noget, der er værd rigtig at bygge videre på. Ja. Og altså, det skal jo også lige siges i øvrigt. Det var jo ikke kun én trade. Fordi i midten af finalerne, der erhvervede Indiana Pacers deres eget draft pick tilbage. Inden Tyrese Halliburton skade. Hvem er det lige nu, der er projekteret til at stå som nummer 1 i draften? Og hvem er projekteret til nummer 2? Det er Indiana Pacers og New Orleans Pelicans. Jamen, det er hovedløse beslutninger. Og det her med Tyrese Halliburton, det kunne man ikke have set komme. Altså, det var måske et mærkeligt tidspunkt, at det trade blev lavet, men der er jo ikke nogen, der vidste, at han ville rive sin akillescene over, sidde ude hele sæsonen. Lad os sige, at han stadig havde spillet i år, så havde det draft pick sandsynligvis ligget et sted i midten, måske i 20'erne, og så havde vi ikke tænkt nærmere over det. Der synes jeg, de var uheldige. Den synes jeg, de skal have. Det var uheldigt. Den synes jeg ikke, de skal have, for nu skal du høre. Okay. Det kan ikke være rigtigt. Når man laver sådan en trade i løbet af finalen, du ved, at der kan ske nogle ting. Du synes, de skulle have ventet en uge? Ja, bare ventet en uge. Ja. Bare ventet et par uger. Prøv lige at høre. Det er fløjtende ligegyldigt. Der var ikke nogen rush til at lave den trade. Whatsoever. Draft pick trades kan blive lavet når som helst, og det var det var. Der var ingen grund for New Orleans til at lave den handel lige der. Hvis noget, så skulle de have haft alle grunde til at sige, lad os lige vente indtil finalerne er slut. That's it.
Jeg kan godt købe pointen til dels. Og man vil også sige, at man kan jo... Altså, Tyrese Haliburton kunne alle dage være blevet skadet. Og jeg ved godt, der var noget i forhold til hans ben, og at han måske lige pressede den en lille smule for meget. Og det er klart, i en finale, der kommer man måske til det, og vi to har haft den her diskussion før, om hvorvidt han skulle have spillet eller ej. Jeg kan godt købe den lidt til dels med, at de måske bare skulle have ventet. Men man kan aldrig vide med skader. Det vil jeg trods alt også sige. Og 9 ud af 10 gange var det måske gået godt, og så havde han stadig spillet nu, og så havde de ligget til et draft pick, som ikke var værd at skrive hjem om. Men det var ikke dem, der var i rush. Det var Indiana, der var i et rush. Nej, hvorfor medgive det? Hvorfor gå ind på deres præmisser og så sige, okay, vi laver handel nu? Hvorfor ikke arbejde med mere data? Jamen jeg har jo ikke et modargument andet, end at jeg synes i højere grad, de var uheldige, og så kan det godt være, at de skulle have lavet den cost-benefit-analyse inden, og været sådan, er der egentlig nogen grund til, at vi gør det allerede nu? Jeg vil stadig våge påstå, at de var rigtig, rigtig uheldige her. Hvorimod Derek Queen traded med Atlanta, der dummede de sig gevaldigt. Og det synes jeg jo var dumt allerede fra starten. Den anden, I don't know. Man kan godt være uheldig og have dårlig proces på samme tid. Ja. Jeg kan sagtens følge dig i, at de måske skulle have ventet 2 uger. Jeg siger bare, lad os sige, at han var blevet skadet i off-season, eller 2 uger ind i sæsonen. Men så tror jeg havde bedre slugt den. Så havde jeg bedre slugt den også. Det men det var også fordi, helt klart. Det var mere det her med, at når man laver den under en finale, fordi vi ved, at der bare i løbet af sådan en lang sæson, der er risiko for ting og sager. Og du ved også, når du er på banen, er der større risiko for at blive skadet. Ja. Det ser vi jo også, når vi hører om de store skader. De sker primært på banen, og ikke i træningslokalet. For mig, der var det bare det her med, hvorfor nu? Hvorfor timingen? Jeg synes, timingen var latterlig. Og kudos til Pacers i øvrigt. Seriøst. At de formåede at presse den handel igennem på det tidspunkt, de gjorde. Excellent arbejde af Indiana. Ja, og måske også, hvis vi lige tager Indiana, måske også, at de kom ud af Miles Turner kontrakt og så videre, inden at det for alvor gik op for resten af ligaen, at han måske ikke helt har samme niveau, som man måske kunne have projekteret ham til at have, eller han tidligere har haft. Det har i hvert fald været halsløjt. Altså, de står godt nok med alle kortene på hånden nu, Indiana. Det er, så kan det godt være, det går dårligt for New Orleans, men Indiana, der spiller det alligevel. Jeg elsker det i hvert fald. Det der med, at du kan miste Tyrese Haliburton, have den her lortesæson, men stadigvæk beholde de draft picks, som du havde tidligere opgivet. Det er bare, den trade alene, hvilket var sådan en total notice-trade i løbet af finalerne, som ingen rigtig kiggede på, den kan være franchise-altering. Så jeg synes, edderbuk med de har fortjent at få et klap på skulderen, de kære Pacers. Pelicans, hvis vi tilsidesætter tradesene der, jeg kan godt følge, hvad du siger, det der med, når du har en Trey Murphy, Fears, Queen, det er nok ikke nok til at bygge et mesterskabshold op. Helt enig. Der mangler stadigvæk en primær spiller. Kan man overhovedet få noget, der minder om en primær spiller for Zion? Der tror jeg, at svaret er klart nej. Men kan man gå ind og finde en ung spiller, der måske har noget potentiale til at kunne udvikle sig til at være et led af det 4 kløver? Ja, eller hvis vi snakker om unge stjerner og sådan noget, og igen, jeg kommer en lille smule på udbanen i forhold til kontrakterne og sådan, men sådan nogle unge spillere som sådan en distressed asset som Ja Morant, og jeg siger ikke, at han er en spiller, der skal til New Orleans, men det er jo sådan noget, man måske kunne få for en Zion. Sådan en, som de heller ikke er glade for i Memphis, og så kan vi bare swap dem, og så tage den på den måde, men ellers så ser jeg jo ikke noget. Altså, der er jo ikke, han har simpelthen ikke en stor nok værdi lige nu, Zion, til at du reelt kan få noget ind. Vi har jo også set, de sidste par år, at nogle af de her stjernespillere, som tidligere har indkasseret rigtig, rigtig mange first rundvalg og så videre, deres tradepakker er bare blevet mindre. Det er de bare. Mm-hmm. Vi så Trae Young blive traded for en slik her for en uge siden, og jeg ved da ikke, om Zions trade-værdi er større end Trae Youngs. Burde den ikke være. Og det er også en af grundene til, at jeg synes, at det her emne er spændende, fordi der er også folk, der render rundt og så siger, men man kan få x antal første rundevalg for Dylan Brooks, eller for Jaren Jackson Jr., hvor jeg bare sådan, jeg tror ikke, den værdi findes længere for spillere, der ikke er top-tier-spillere. Altså, hvis vi skal komme med et scenarie her, med Zion for eksempel. Vi ved, Detroit Pistons godt kunne bruge en offensivt indstillet power forward, en scorer.
De har så til gengæld brug for en, der kan space gulvet. Det kan Zion ikke, men nu ser vi lige bort fra, at de har spacing issues, okay? Vi ser bort fra det. De har en udløbende kontrakt med Tobias Harris på 26,6 millioner. De kunne sende en Duncan Robinson med, så kommer vi op på omkring 42. Hvad sidder Zion på? Han sidder på 39. Så sender man lige en DeAndre Jordan med, for eksempel, så burde den faktisk nogenlunde gå op. Okay. Det er jo nogenlunde den værdi, man så kigger på. En Tobias Harris, der er fint nok, men og så en Duncan Robinson. Så Detroit vil ikke have en snært af spacing tilbage, men det ignorerer vi lige for konteksten af trade-værdien. Det er nok der, jeg er med Zion. I sidste ende, en udløbende kontrakt og en fin skytte. Ja, og jeg er måske stadig der, hvor jeg siger, at det er Detroit, der siger nej. Altså, det siger jo meget, hvor han er hen. Jeg ser nu også en ret stor stjerne i sådan en spiller som Tobias Harris, fordi jeg vil også våge påstå, at det gør utrolig meget for sådan en ungt omklædningsrum. Jeg tror virkelig, det gør en forskel at have en spiller, der har været med før og spillet mange år og spillet nogle vigtige kampe og stadig en god spiller. Jeg har sådan set altid set en stjerne i Tobias Harris, og så kan jeg bare slet ikke se, hvorfor Detroit skulle lave sådan et sats. Jeg har sådan set ikke noget imod, at ikke nødvendigvis, at de går all in Detroit, men at de laver et move eller to, der måske kunne få dem tættere på en potentiel final. Jeg tænker bare ikke, det er Zion. Der er jo mere på sådan en spiller, der kan space gulvet. Vi kan jo godt være ude i sådan en som Markkanen. Måske endda Michael Porter fra Brooklyn. Noget så du er glad for Tobias Harris. Jeg kan jo ikke lade være med at drage nogle paralleller her, Mathias. Fordi gør det da. Tobias Harris er en small forward, power forward. Han er 2,3 meter og vejer 102 kilo. Hvem er det nu, det minder mig om? Er det min kære gæst på programmet lige nu? Combo forward, jeg mener også, du er 2,3 meter, og jeg mener, der er 3 kilos forskel mellem jer. Og begge to meget fokuseret på 3-pointskuddet. Jamen, det kan jeg ikke komme væk fra. Altså, det kan da ikke komme udenom, at det også spiller ind. Men det stammer faktisk oprindeligt fra, at han spillede for Tennessee på college et enkelt år. Og den, da jeg var, skal lige regne ud, da jeg var 11 år gammel, der var jeg inde med min far og se en collegekamp mellem Vanderbilt og Tennessee. Så jeg har altid holdt ekstra meget øje med de spillere. Nu er der jo så efterhånden kommet en del spillere ind fra nogle af de steder. Darius Garland er den bedste, vi har lige nu, som spillede for Vanderbilt. Aaron Nesmith også, mener jeg. Aaron Nesmith, og også fra Vanderbilt, ja. Så der har været nogle stykker. Festus Cecily var også på Vanderbilt og så videre. Men ja, det var der, det startede min kærlighed til Tobias Harris. Så der var en historie bag. Og det er rigtigt, vi minder måske også en lille smule om hinanden. Noget statur både og spilmæssigt. Spillestil, struktur. Jamen, det er bare fordi, jeg synes, det var en fed måde at give sig selv en god kompliment på. Jeg kan lide det. Jeg støtter op omkring det. Jeg synes, det var en smart måde at gøre det på. Jeg følger det også. Problemet med Detroit lige nu ved jeg godt, at de går væk fra sejren, men altså, sådan er det jo. Det er, at de bliver nødt til at bruge den kontrakt. Fordi Jaden Ivey og Jalen Duren er restricted free agents her til sommer. Det vil så sige, at der er et cap hold på begge to, der også ligesom skal bruges. Det er nu, at de skal smide, mens jernet er varmt, og bruge den der udløbende kontrakt med Tobias Harris. Så selvom jeg godt følger der i den logik med, det er fedt at have ham på holdet. Altså, du mister det salary slot her til sommer lige meget hvad. Du skal bruge det nu. Ja, men jeg synes, og igen, det kan godt være... Jeg tænker bare ikke, at det er Zion-vejen. Det kan jeg nej. Det var et eksempel på det. Det er klart. Ja. Jeg vil nok også hellere gå Markkanen, end jeg vil gå Zion, i hvert fald for Detroit specifikt. Jeg ser i hvert fald, altså hvis vi skal, i sidste ende, der handler det om at vinde mesterskabet, og lad os sige, at de skulle komme frem til en finale, så kan jeg ikke se, at de skulle kunne slå enten Oklahoma, eller Denver, eller det kunne være Spurs, eller Houston, selv med Zion på holdet. Der kunne jeg se en større fidus, eller ville have større fidus til dem, hvis de havde en, der kunne space gulvet. Og jeg kan jo virkelig godt lide Markkanen. Så, ja. Det er også forståeligt. Hvis der er nogen, der spacer gulvet, så er det fandme ham. Så jeg kan godt lide den også. Og det er også, jeg tror også, det er noget, man skal ligesom tage med i det hele. Det er, der er jo også konkurrenter derude. Altså, hvis der er hold, der kigger på Zion, så kigger de jo også på andre power forwards, fordi så har man identificeret et behov, der ligesom siger, at vi mangler noget offensivt på 4'eren. Der tror jeg, at langt de største klubber vil tænke, Markkanen virker som en mere pålidelig spiller, både på banen og væk fra banen. Altså,
end Zion. Så der er jo noget konkurrence i det også. Og så er det jo bare et spørgsmål om, kan vi betale, hvad Utah gerne vil have for Markkanen? Fordi han kommer til at koste mere. Og der må man jo så også bare anerkende, at der er nogle franchises derude, der hellere vil så sige, prøv at høre, lad os prøve at tage en cheap flyer på Zion, i stedet for at gå ud og betale en stor pakke for Markkanen. Og fair nok, at det Detroit, det tror jeg heller ikke. Men Miami, som du kom ind på tidligere, kunne der godt være noget. Hvad med Charlotte? Charlotte, der virkelig også har brug for snart at gøre et eller andet. Altså, de fik en fantastisk spiller ind i Conor Knibbel her i år, men LaMelo er hele tiden op og ned. Brandon Miller er ude og ind og line-up med hele tiden. Altså, de har da brug for at lave et splash på den ene eller den anden måde. De har en udløbende kontrakt i Colin Sexton, de har Miles Bridges på 25 millioner. De kunne da godt gå ud og lave noget der. Ja, altså der er der garanteret også nogle fans i Charlotte, der ville synes, det var meget fedt at få en stjerne ind, som Zion jo trods alt stadig er. Jeg har bare svært ved at se, at den organisation skulle være der, at Zion lige skulle tage det næste skridt og få styr på hele sin karriere, hvordan man gebærder sig både på og uden for banen. Men det kan da godt være, at det er et sats værd. Nu har de bare prøvet med... jeg vil ikke sætte LaMelo i samme bås, men der er alligevel også... Altså, han er jo også en kuriøs spiller og gør nogle ting. Nok meget mest på banen. Sagt. Du må godt være fri her. Vi er ikke under Warner Bros. Restriktionerne her. Vi kan sige, hvad vi vil. Men jeg skal jo heller ikke sidde og dømme ham for hans tatovering og hvordan han kører bil og så videre. Men han er bare en spøjs fætter og spiller på en sjov måde. Og jeg tror ikke, at... altså, jeg forestiller mig bare ikke, at Charlotte det lige er stedet, hvor man kommer hen og så bliver sat på plads og... Ja, på samme måde, som man måske vil gøre i Miami. Ja. Til gengæld vil der være spacing til Zion i LaMelo og Brandon Miller og Conor Knibbel, hvis du beholder de tre. Så er der edderbugt med mulighed for at bygge noget spacing-orienteret omkring ham. Trods alt. Jeg var også næsten ligeglad med, hvor han kommer hen, så længe han bare selv beslutter sig for, at han gerne vil begynde at spille, og spille hårdt. Fordi jeg vil jo våge påstå, at han ikke er blevet en dårligere spiller, end han var for 3-4 år siden. Så kan det godt være, at spillet har udviklet sig så meget på så kort tid, at han ikke har kunne følge med. Men han kan stadig slå sin mand 1 mod 1. Og han kan stadig komme til kurven. Han er så stærk, så eksplosiv på sit first step. At jeg ser virkelig en spiller, som måske bare ikke... Altså, og det er så nemt at sidde og sige her... Men jeg ser bare en spiller, der måske ikke giver den 100%, og i sidste ende er det jo det handler om, hvis man skal blive rigtig, rigtig god. Ja. Jeg er enig. Så hvad er handlen, hvis vi nu siger Charlotte? Er det Miles Bridges, Colin Sexton og sådan noget trade filler for New Orleans? Altså, der tror jeg da i hvert fald ikke, at Charlotte vil sige nej. Det kunne jeg da godt forestille mig. Spørgsmålet er bare, altså, hvad ser New Orleans af værdi i det? Og om det så bare er, at man må altså, tage sit sab med Zion og sige, det blev ikke til mere, fordi, som vi snakker om tidligere i podcasten, at hans trade-værdi har nok bare aldrig været lavere, end den er lige nu. Og så må man cut your losses og sige, det var det, og så kommer vi af med ham, og starter vi forfra. Jeg tror, det de tænker, det er også, og jeg hader at ligesom nævne det, men det er, altså, du får i hvert fald en konstant tilstedeværelse af Miles Bridges, og så kan vi mene om ham, hvad vi vil, og jeg har i hvert fald mine holdninger, men han spiller, og han producerer, hvor at Zion er ude og inde af line-upen stort set konstant. Der må man jo så bare medgive, der er det ikke det samme med Bridges. Han er forholdsvis tilgængelig. Ja, jeg tænker, lad os sige, de har sådan en spiller som Miles Bridges ind, så vil jeg umiddelbart mene, at han er sådan en, som de måske kunne bruge i et fremtidigt trade, fordi jeg kan ikke se. Altså, han kommer jo ikke til at løfte dem til et eller andet nyt niveau, hvor de måske kæmper med om 10. seed. Det har svært at forestille mig. Så måske er det fint nok, og han kunne være en fin brik, og vil sikkert også kunne komme ind på mange potentielle mesterskabshold, eller slutspilshold i hvert fald, og være en fin 3. 4. option nogle af de steder. Men det er jo længere ud i fremtiden, kan man sige. Men ja, det er i hvert fald det, jeg ser. Det scenarie, jeg ser for mig, så fremt han skulle komme til et hold som New Orleans. Så for at runde alt det her af, vi er enige i, at Williamson ikke har den form for trade-værdi, som han
burde have under de mere optimale omstændigheder. Og det gør, at New Orleans simpelthen bare ikke kan forvente det store for ham på nuværende tidspunkt. Det kan man jo ikke. Det kan vi jo se. Der kommer ikke de her store trade-pakker for, jeg har nærmest lyst til at sige, afdankede superstjerner, og manden er trods alt 0-0'er, så gammel er han jo heller ikke, men det virker bare som om, at hans karriere har været en ret stejl decline her på det seneste, og jeg synes bare, det er trist. Altså også bare det her med, at han er begyndt at komme fra bænken nogle gange, og hvilket ikke nødvendigvis har været en dårlig ting for hverken ham eller holdet, men ja, der er bare nogle ting, som skuer omkring ham, hvor man godt kan se, men det er ikke sikkert, at hans trade-værdi kommer til at stige lige forløbig. Og så er det måske bare at sige, jamen, afsted med dig. Mathias, vi skal runde af med San Antonio Spurs. Jeg har snakket om dem en del på den her podcast, og jeg har hele tiden været sådan lidt, du ved, skal de gå all in? Skal de bare stay the course? Og så tænkte jeg sådan lidt, efter jeg havde inviteret dig med, skal vi ikke til at bare freaking finde ud af det nu? I stedet for at gå frem og tilbage hele tiden, sådan, der er den ene vej, der er den anden. Nu tager vi simpelthen en definitiv beslutning, du og jeg i fællesskab om. Går de all in, eller gør de ikke her ved trade deadline? Så hvad skal vi... Nu skal vi til at snakke om dem. Skal de gå ud og lave et stort all-in move for en stjerne? Eller skal de bare blive ved med at gøre, hvad de gør nu? Lave deres draft picks, resign Harrison Barnes måske til sommer, måske kun lige trade Kelly Olynyk for en eller anden længerevarende kontrakt, så de har noget på bøgerne. Bare sådan, du ved, det minimale. Nu siger jeg noget småkontroversielt. Endelig. Vi har set spillere som Zion. Vi har set spillere som Wemby før. På det, ja, det har vi jo ikke, men vi har set spillere af den statur før. Og de holder jo desværre ikke altid helt lige så lang tid, som lad os sige en spiller som LeBron. Og jeg siger ikke, at han ikke spiller mere end 2-3 sæsoner. Forhåbentlig er han en altdominerende spiller de næste 10-15 år. Mm-hmm. Men jeg vil stadig våge påstå, at hvis du er der, og du er så tæt på faktisk at kunne vinde et potentielt mesterskab, altså i hvert fald, de har slået Oklahoma 3 gange i år. Nu ved jeg godt, de så lige tabt. Men de har slået dem 3 gange i år. Altså, de har jo mulighederne for at være der. Og med en spiller som Wemby, hvor jeg håber jo for alt i verden, at han kan holde sig forholdsvis skadesfri. Men vi ved det reelt set ikke. Jeg synes jo, at de skal nærmest putte all their chips in, og så sige, nu er vi her. Og det er jo ikke all in på i år, og så siger vi så næste år ligegyldigt. Det er jo ikke der, vi er. Men jeg kan sagtens forstå, hvorfor man skulle sige, jamen, vi er faktisk så gode allerede nu, at vi siger, nu går vi efter det. Men se, så det er jo interessant, fordi jeg synes, der er en forskel i, om man går efter det her til trade deadline, eller man gør det til sommeren. Hvad vil du foretrække der? Der synes jeg jo allerede, at man skal gøre det nu. Altså, de ligger trods alt ikke... Ja. Det er jo ikke, fordi de er nede og rode rundt som 7. og 8. seed. Det er jo ikke der, vi er. Så ved jeg godt, de ligger forholdsvis tæt nogle af de hold, og en winning streak eller en losing streak kan ændre på nogle ting. Men de er så gode, at der skal så lidt til, fordi vi har også set, at de er måske Oklahomas kryptonit. Og så kan det være, at Oklahoma, de kan justere. Men de er der bare. Vi har set det, vi har selv siddet og kommenteret deres kamp, hvor vi er sådan, jamen, de er der, og de ser faktisk bedre ud. Og så ved jeg godt, så taber de lige rimelig eftertrykkeligt. Men det er jo også bare NBA, og der er 82 kamp. Så jeg synes, de skal gå efter det. Jeg vil ikke have noget imod, at de gik efter det allerede nu. Det er klart, man kan selvfølgelig ikke smide alt efter en stjerne. Det er klart, de skal selvfølgelig også beholde noget rundt omkring Wemby, men jeg har ikke noget imod det. Det vil jo så sige, at vi skal til at snakke om Giannis som den store i hvert fald. Måske skal vi ikke til at snakke om ham, fordi vi har jo dækket ham før, og Milwaukee har jo mere eller mindre sagt, at vi trader ham ikke, medmindre han beder om en trade. Giannis, han har ikke lyst til at være the bad guy, så han går ikke rundt og siger, men jeg kunne aldrig finde på at bede om en trade, så det er sådan lidt, der er en Mexican standoff, der står i Milwaukee. Så måske skulle vi egentlig bare ignorere ham, Mathias, og så gå videre til det navn, jeg rent faktisk gerne vil snakke om. Fordi du kan godt sige det der med, de skal ikke trade alt. Jeg er enig med dig, men hvis man går all in, så bliver man i hvert fald nødt til at opgive draft picks. Og det er nemt nok heldigvis at trade for ham her kontraktuelt set, selvom Portland skal edderbuk med have i hoved og røv for at slippe ham. Og det er jo Deni Avdija.
der er spilleren for mig. Altså spilleren, som der kan tage dem op til det her, den næste position. Og jeg har nævnt ham før. Han tjener så lidt. Han tjener så lidt, at det er umådeligt nemt at matche løn. For han sidder på vitterligt $14,3 millioner. Han spiller All-Star-kaliber basketball lige nu. 26 point per kamp, 7 rebounds, 7 assist, rammer næsten 36% udefra, 80 på linjen, kommer på linjen næsten 10 gange per kamp. Han er den her playmaking power forward, som der kan komme ind og overtage boldbesiddelser, når Wemby sidder. Og så er spørgsmålet så bare, hedder det alle draft picks, eller hedder det bare nogen? Handlen i sig selv er forholdsvis simpel. Det er Kelly Olynyk som salary matching, og så for Denny. Den virker, den går op. Det er ikke rigtigt det helt store problem. Og så er det bare, hvor mange draft picks, der egentlig skal opgives. Ja, all of them? Hvis det er det trade, vi snakker, så synes jeg jo næsten, at det så hedder så mange, der er behov for. Det kan jeg næsten ikke se, hvorfor man ikke skulle have lyst til at gøre. Fordi vinduerne i NBA, de er så små, så jeg synes jo også, du skal tage dem, når du så er der. Ja. Det synes jeg synes, at vi for ofte ser hold måske prøve at positionere sig til noget fremtidsmæssigt, som de så alligevel ikke ender ud i, og det kan så være fordi, at de her såkaldte ping-pong balls, de ikke lige ender de rigtige steder, eller du ender med en skade, og der er måske en, der ikke lige lever op til sit potentiale. Jeg synes, når du er der, så er det også vigtigt, også bare for ens fanbase, at du så faktisk gør noget for at sætte dig selv i den bedste position, for potentielt at kunne vinde et mesterskab. Og når man er så tæt på, og man vil kunne tilføje, nu er det jo selvfølgelig et trade, vi sidder og snakker om, men hvis man vil kunne tilføje den i Avdija, at det vil jo ændre magtbalancen. Jeg vil ikke sige fuldstændig, men det vil i hvert fald være mere eller mindre et toss-up for mig, hvem jeg vil have som favoritter i vest. Ja. Og jeg sidder og tænker sådan lidt, at man bliver nødt til at... Hvis vi går ud fra det her med at smide, mens jernet er varmt, altså, så bliver man også nødt til at smide de gode picks på, fordi det igen, det er en all-star, og der ligger det andet i det. Portland har ikke rigtig nogen anden spiller, de kan sælge til fanbasen. Altså, han er deres bedste spiller på nuværende tidspunkt. De kan ikke har Damian Lillard, der kommer tilbage. Hurra! De kan ikke gå ud og sælge Drew Holiday, de kan ikke gå ud og sælge Jeremy Grant, de kan ikke gå ud og sælge Shaedon Sharp, de kan ikke gå ud og sælge Scoot Henderson, for han har engang spillet her i år. De kan ikke rigtig sælge noget. Deres primære rookie fra sidste draft, Jan Hansen, altså kineseren, han har spillet 23 kampe, rammer 29% af sin skud. Du kan ikke sælge en skid til den her fanbase. Så det er også derfor, at du bliver nødt til at nærmest, bare baseret på, vi har ikke en anden spiller, der kan gå ind og tage den her rolle. Det alene koster et draft pick. Altså, det er der, jeg er. Altså, hvor at man bliver sgu nødt til, hvis man er Spurs, og så gå all in. Det hedder det her pick swap med Atlanta, for eksempel, som de har i år. Det ryger. Altså, det går derhen til Portland. Så er spørgsmålet så bare, om Portland overhovedet ser værdi i det. Fordi på nuværende tidspunkt, så er de inden for 2 pladser af hinanden. Portland kommer formentlig til at blive dårligere af det her. Så det pick swap, hvor meget giver det mening, vil Spurs så hellere ind og så sige, okay, vi giver jer Atlantas ubeskyttede i 27. Det er nok det, jeg vil bede om, hvis jeg er Portland. Det er ikke nødvendigvis et dårligt valg at give. Så kunne man også gå ind og så sige, fint, San Antonios eget valg i 2029, selvfølgelig ubeskyttet. Der er en swap option med Dallas, mener jeg, 2030, du kan gå ind og gøre noget ved. Der er også Sacramento-picket i 2031, der kunne være spændende. Altså, jeg vil nok bare sige alt, hvad du kan få. Spørgsmålet er bare, om Portland alligevel vil sige, nej, vi vil have Stefan Castle. Ja, og der vil jeg så nok trække håndbremsen, hvis jeg var San Antonio. Det vil jeg. Fordi så begynder du også at pille for meget ved den struktur, der er på holdet, og det omklædningsrum, og der tror jeg ikke nok på, at det vil gøre en positiv forskel. Altså, jeg tror ikke, det vil gøre en stor nok forskel at lave det trade straight up, også fordi at Stefan Castle også stadig er så ung, som han er, hvor den Avdija er måske i højere grad tættere på at være på det niveau, som vi kan forvente af ham, hvilket også er en helt
sublim basketspiller. Altså, han er så god, og vi har også set det til Eurobasket, og hvor jeg jo også, altså, jeg kan godt lide at se det der med, at der er nogle spillere, der også har nogle andre roller i andre turneringer, hvor de så kan komme tilbage og tage det med sig videre i deres NBA-karriere. Og der kan man jo se med sådan en som Abdiya, at altså, han har bare taget støt og roligt, lige indtil måske i år, har niveauet jo bare steget, og så i år er han bare eksploderet. Ja. Min pointe med det hele er, Stefan Castle, det synes jeg er for meget at opgive. Så piller du ved noget, der fungerer lige nu. Men det er klart, at Portland skal selvfølgelig have noget af værdi tilbage, hvilket jeg jo også synes, de her draft picks er. Det må også bare være hårdt, at man endelig i en by som Portland faktisk får en spiller, der, jeg ved ikke, om jeg skal kalde ham en franchise-spiller, men i hvert fald er en stjerne og en all-star-spiller, potentielt all-NBA-spiller, hvis man så bare skulle smide ham afsted igen. Den er også hård, altså, og det perspektiv tager jeg trods alt også med, når jeg sidder og tænker på de her ting, at der er også andet i det, end bare altså sådan fakta, og vi skal vinde så også mange kampe om 3 år, og ja, der er også bare et eller andet i forhold til det her med, at der er fanbaser, og lige nu er han bare den største stjerne, der er. Ja. Men han er nok heller ikke god nok til at være den bedste spiller på et hold, der kan vinde et mesterskab. Så på den måde giver det god mening, synes jeg, eventuelt at trade ham væk, fordi lige nu ligger de sådan lidt i ingenmandsland, og får ikke et rigtig højt draft pick. Altså, der er i hvert fald nogle hold, der er væsentligt dårligere end Portland der. Så hvis han skulle rende rundt af de næste 3 år, og få dem til at være et sted mellem, skal vi sige, 7. og 11. seed, det er måske heller ikke det, der... Ja. Så har jeg the nuclear option her i form af draft picks, hvis det så er. Det er fandme også alt nærmest. Okay, Kelly Olynyk er selvfølgelig salary matching piece for Deni Avdija. Så er det Chicagos 2026 første rundevalg, som er beskyttet. Det vil så sige, hvis det bliver beskyttet 9-30. Nej, hvordan er det? 9-30. Det er top 9 beskyttet. Så det vil så sige, hvis det falder uden for det, så nej, men så konverterer det sig på en senere rate, eller bliver konverteret over til 2 anden rundevalg, hvis de ikke kommer over. Så det er sådan det er et wildcard draft pick. Så, og det er for i år. Næste år, 2027, Atlantas ubeskyttede draft pick. Det kunne være en rimelig godt juicy pick. Så i 2028, der er der også et top 1 beskyttet? Jeg tror, det er top 1 beskyttet draft pick for Boston. Så i 2030 har du et draft pick for Dallas. Og så i 2032 San Antonios eget første rundevalg, også ligeledes ubeskyttet. Det vil så sige, at det er 5 første rundevalg, men der er så varierende former for beskyttelser på dem, og ikke alle kommer til at blive kigget på som værende, du ved, super juicy. Det er absolut Atlantas 2027, der er mest spændende. Altså, det lyder jo voldsomt, når du siger det på den her måde, men jeg synes også, vi har en tendens til at måske overvurdere de her første rundevalg en lille bitte smule, når de bliver sendt rundt. Det er i hvert fald ikke altid, der lige står, altså hvis du lige ser sådan en headline, det er ikke altid, der lige står, at det er beskyttet fra 1 til 8, og et første rundevalg er fint, men det er bare så stort lotteri, og især hvis du kommer uden for top 3, så er det jo, så ved jeg ikke, altså så er det bare så tilfældigt, hvor meget værdi du finder. Og de spillere, som San Antonio potentielt vil kunne drafte og få ind på deres hold, det er jo det, hvem siger, at de vil kunne komme ind og altså, levere noget, eller garantere et højere niveau. Altså, jeg bliver simpelthen igen nødt til at sige, at jeg synes, når du er så tæt på, så bliver du også nødt til at gå all in, og det vil de gøre, hvis de fik den i aften ind, og så vil jeg se dem som legit titelbejlere. Så jeg synes, de skal gøre det. Det er der faktisk ikke nogen tvivl om i mit hoved. Og jeg kan godt lide noget af det der, altså, fordi jeg synes altid, man kan planlægge sig ud i fremtiden. Og nogle gange, så synes jeg egentlig, et andet sted, det handler om bare at sige, nu går vi efter den. Altså. Mm-hmm. Og hvis det er Kelly Olynyk, du skal sende ud, og ikke messe for meget med resten af omklædningsrummet, det kan jeg bare rigtig, rigtig godt lide. At du ikke piller for meget ved det. Der er lige nogle rettelser, for nu gik jeg ind på Real Gym, de har sådan nogle uddybende tekster omkring draft picksene. For det første kan jeg ikke engang finde Chicago picket, så det er sådan ret bekymrende. Så det tror jeg lige, vi fjerner.
Så er vi allerede der. Det er sådan måske meget vigtigt. Så er der en anden ting, der er vigtigt at pointere, det er, at det er 2028 for Boston. Det er faktisk et swap, faktisk. Så nu læser jeg bare direkte højt. San Antonio has the right to swap its 2028 first round pick for Boston's 28 first round pick, protected for selection number 1. Så det vil sige, hvis Boston er rigtig miserable, men måske lander med anden valget, så kan man altså simpelthen gå hen og lave den swap option op. Den mest interessante for uden den klokkeklare, ubeskyttede draft pick fra Atlanta i 27, det må være den her i 2030, som er first round draft pick from Dallas or Minnesota. San Antonio outgoing to Dallas or Minnesota. Kort sagt, San Antonio, de modtager simpelthen the most favorable of its 2020-30 first round draft pick, om det så er Dallas' eller Minnesotas. Så det vil sige, at der er 2 bud om det. Hvis Dallas eller Minnesota bliver virkelig shitty i 2030, jamen så går det til San Antonio. Og den swap option kunne du så sende til Portland. Så det handler i sidste ende om at give Portland den største rebuilding-pakke, du overhovedet kan give. Det her, det kunne potentielt være et af de trades, hvor begge hold kigger tilbage og ser det som et win-win trade. Ja. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig. Fordi når klubber erhverver sig de her fremtidige valg i draftsene, så er det jo også for at øge noget værdi i forhold til trademarkedet. Så hvis du lige pludselig står med muligheden for at kunne trade dig til en All-NBA-spiller, kvad at du har de her første rundevalg, så synes jeg jo, du skal gøre det. Fordi jeg tror, at de har mere værdi i Portland, end de potentielt har i San Antonio, fordi at San Antonio har brug for spillere, der kan få dem til det næste niveau. Og det ved jeg ikke om, altså det kan man jo ikke være garant, eller det kan de jo ikke være garante for, at der kommer i de draftvalg. Så igen, jeg synes, de skal gå efter det. Om det så er det her trade, det er ikke sikkert. Men jeg synes, at hvis man har muligheden, så gør man det. Det er i hvert fald det er noget, vi skal huske på med reglerne her. Det er jo selvfølgelig også, at man ikke bare kan sende år efter år. Og hvis man har et draft pick i hus det ene år, altså hvor man får et andet hold, så man faktisk har 2 for eksempel, så kan du godt flytte dit eget ud, uden at bryde the Stepien rule. Der er nemlig også den her lille juicy nugget, Mathias. Og i øvrigt, inden jeg lige går den igennem, så skal jeg lige sige, at du er blevet muted, så du skal lige huske at unmute dig selv, når det kommer til det. Der er den her juicy lille en. 2031, det er en swap, som San Antonio har med Sacramento, og den er ubeskyttet. Sacramento har ikke lige frem været i stand til at levere meget på de seneste, og missede slutspillet, hvad var det, 17 år i streg. 2031 ubeskyttet swap option. Den er altså også pænt juicy. Ja, det er altså, Sacramento, det er jo, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige om dem, men dem ved vi i hvert fald ikke, hvor vi har. Fordi nu sad vi og snakkede om et potentielt draft pick fra Boston eller Minnesota, hvor man måske godt kan projektere frem og sige, at de har nogle unge spillere, Jaylen Brown, Jason Tatum, Anthony Edwards, må ikke de også er gode om 3-4 år, eller 2 år måske endda kun. Sacramento, det er who knows. Der er nok gode chancer for, at de ikke er så gode, kan man sige, men på et eller andet tidspunkt, der skal det vel også vinde mere end en enkelt sæson. Men den synes jeg jo er interessant. Det betyder jo så også bare, at hvis du vælger 2031, så kan du ikke sende et pick ud i 2032. Du kan heller ikke lave den bedste fra Dallas eller Minnesota i 30. Hvad gør man så? Så fjerner man 30. Så er vi nede på 3 første rundevalg, men til gengæld er det 3 juicy første rundevalg indtil videre. Ja. Altså det her med at smide, mens jernet er varmt, det kan man jo også godt tage fra det andet synspunkt. Man kan jo også godt se det fra Portland, at de lige pludselig faktisk har en spiller, der har så høj trade-værdi. Det er jo ikke sikkert, at de samme trade-muligheder byder sig altså fremadrettet. Også kvæg hans kontrakt. Det er jo, altså, og igen, det er nok ikke ham, der kommer til at tage dem til det niveau, der hedder mesterskabsaspiranter. Mm-hmm. Og han er også svær at beholde, fordi når han så lige pludselig skal forlænges, så er det med 140%-reglen, som vi har snakket om mange gange på det her program før, og det er bare, han kommer ikke til at acceptere 140% af en løn, der hedder $11,8 millioner. Altså, så skal vi ud i sådan en renegotiate and extend, og det er virkelig svært, fordi du har lige skrevet under med Toumani Camara, du har skrevet under med Shaedon Sharpe på lang sigt også.
Altså, der er penge på kappen. Der er også en Drew Holiday-kontrakt, som der er aktiv på det tidspunkt. Jeremy Grants kontrakt er aktiv på det tidspunkt. Det kunne godt være, at Portland simpelthen bare bliver nødt til at sige, okay, vi loader op. Simpelthen, vi loader op. Jeg vil stadig frygte... Det gør jo ikke noget, synes jeg. Nej. Altså, nu de har fået et asset ind i den Avdija, og han har været en gevinst for dem, og det er dejligt, og de har vundet nogle kampe, og han har været en succeshistorie i år. Og så gør det måske heller ikke noget at sige, så sender vi dig videre igen. For noget endnu bedre, end det vi traded derfor. Til at starte med. Ja. Altså, jeg tænker også, hvis det er den her form for kompensation, de står overfor, hvor det simpelthen er, altså, 3 forholdsvis juicy picks. Eller rettere sagt, to picks og et pick swap, som der kunne være virkelig, virkelig godt. Så begynder det altså at ligne noget. Så kan det godt være, at man lige skal fylde ud med nogle andre ting. Det kunne måske også godt være, at man skulle udvide handlen lidt. Så kunne vi gøre noget, der var ekstra juicy, Mathias. Og så runder vi af på den. Jamen, lad mig høre. Vi er enige i, at den der Jeremy Grant-kontrakt, den er pænt nederen, ikke også? 32 millioner. Den er god for ham. Den er god for ham. Godt. Han har det sikkert meget godt. Han har det sikkert meget godt, men den er ikke så fin, og den er svær at flytte. Hvad så, hvis man siger, fint, Devin Vassell, vi er heller ikke helt klar over, hvilken rolle han har. Han tjener markant færre penge end Jeremy Grant på en årlig basis. Han er også yngre. Hvis man så udvidet på den måde, og så siger vi simpelthen, man tilføjer fandme Devin Vassell, så han ryger til Blazers, og så er det Jeremy Grant, der ryger den anden vej til San Antonio også. Der er nogen, der vil sidde og kigge på pointene og så sige, men Jeremy Grant scorer flere point end Devin Vassell. Det er meget muligt, men han er også en ældre power forward, som der egentlig ikke rigtig går ind og hjælper et hold med at vinde whatsoever. Det er mange penge. Spørgsmålet er, om en spiller som ham ville kunne træde tilbage ind i sådan en rolle, som han havde dengang i Denver, hvor han jo var mere en marginalspiller, altså en virkelig, virkelig god rollespiller. Det er måske også at undersælge ham, fordi vi har jo set ham før, altså hvor han havde en højere status i NBA, eller ikke en højere status, men måske historien var bedre omkring ham, fordi han ikke behøvede være den her stjerne, og nu har narrativet omkring ham ændret sig. Så hvis han røg med tilbage, jeg kunne da godt forestille mig, at han godt kunne finde sig til rette på et hold, hvor han godt ved, at jeg behøver ikke være stjernen. Ja. Og det tror jeg, at trods alt de færreste vil tænke på et hold med Wemby. Jeg synes i hvert fald, den er interessant. Altså den der med, at du påtager dig en værre kontrakt. Men det er også lidt, fordi altså, du har jo selvfølgelig ikke lyst til at påtage dig en kontrakt, der løber 2 år til efter den her sæson. Især ikke for en ældre spiller som Grant. Men det er måske bare den betaling, du bliver nødt til at tage imod, hvis du er San Antonio, så sige, fint, vi offrer bare al vores fleksibilitet. Men vil de ikke godt kunne lade den løbe ud de næste 2 år, altså efter i år, og så spille med det hold, de har, og ikke... Jeg tænker ikke, at der er noget fleksibilitet, der sådan på den måde, de bliver hæmmet af. Altså det er jo ikke, fordi de nødvendigvis skal ud og erhverve sig andre spillere, hvis man sådan tænker, at det er det hold, de har nu, der mere eller mindre kan være kernen i det. Altså, man kan sige, at det der kun være line, fordi den vil gå ind over Wembys extension. Det vil den. Men hvor den klæder det hele, det er, at Jeremy Grants sidste sæson, fordi han kommer til at samle sin player option op i 27-28 på 36,4 millioner. Det gør han bare. Det er også det sidste år, Avdija er på sin kontrakt. Så det vil sige, at de begge to er unrestricted free agents i 2028. Så når Avdija skal have en ny kontrakt, så kommer Grant af bøgerne. Det er jo selvfølgelig positivt. Så er der lige 36,4 millioner, der bliver cleared der, som du på en måde frigør til at give til Avdija. Så der er noget at hente. Jamen, jeg tænker heller ikke, altså de har så tilpas mange unge spillere lige nu på nogle billige kontrakter, at der er jo plads til at absorbere en forholdsvis dyr kontrakt i Jeremy Grant. Og derudover så kunne jeg jo godt se, at et fit faktisk kunne være udmærket med ham. Jeg tror slet ikke, at det ville være dårligt for sådan et hold og for sådan en som ham. Fordi vi tidligere har set ham være en vindende spiller. Han er nok bare ikke en vindende spiller, hvis han skal være den bedste på et hold. Og man kunne jo også give dem Jeremy Sohan, der bare slet ikke spiller. Han er en restricted free agent. Men det er ikke sikkert, at de vil have ham, tænker jeg. Det er jo det kommer an på, hvem der vurderer ham på den måde. Ikke? Også, fordi jeg tror, der er mange, der godt kan lide den der alsidige power forward, som kan
rebound, spille forsvar, aflevere. Han passer bare ikke i San Antonios system på nogle måder, men det kunne være, at han passede ind ved siden af Donovan Clingan. Jeg ved det sgu ikke. Men point being er, hvis man har lyst til at gå væk fra Giannis, hvis man er San Antonio, hvis man har lyst til at gå all in, så tænker jeg i hvert fald, det er Danny, man skal gå ud efter. Men så skal vi jo til at runde af, Mathias, med at svare på det her spørgsmål, for nu sagde vi sådan, vi synes, de skal gå all in allerede ved den her trade deadline. Hvis det her er prisen for Danny, og du ikke rigtig kan finde andre spillere derude på markedet, som kommer til at være, du ved, en all-in move, er det så stadig det, man skal gøre? Har vi det godt, hvis vi er San Antonios ledelse lige nu, og vi lige har sendt fremtiden af draft picks afsted for Danny? Det er klart, der vil jo altid være en vis risiko forbundet med sådan noget. Men jeg synes bare, nu nævnte jeg tidligere den her cost-benefit-analyse, man kunne lave. Der synes jeg bare, at benefitten af det her potentielt kan være så stor, at jeg synes, det er værd. Men det er klart, man kan jo også bare sidde og holde på sine chips, og spille sikkert altid. Men jeg synes også bare, at vi kommer til nogle punkter jeg skulle til at sige alle franchises, hvor de står med muligheden for at gøre noget. Det er ikke alle franchises, der når dertil. Men San Antonio står der lige nu, og der synes jeg, de skal gå efter den. Fordi vi har set, at de kan match up med de allerbedste hold i NBA, også Oklahoma. Og hvis de fik den i aften ind, så vil de være en endnu større titeludfordrer. Altså, det er lige før, jeg vil synes, de var favoritter, men skal lige se fedtet først. Og så skal man jo også sige, at man kan jo kun lægge det bedste tilbud på bordet, og hvis Portland stadigvæk siger nej, så er man jo ikke i kontrol over for det. Men det er i hvert fald det udgangspunkt, man kan have. Ja, og igen, som vi også snakkede om tidligere, altså det er jo ikke sikkert, at Portland får et bedre tilbud, eller at de om et år har samme muligheder. Lad os sige, at den Avdija, han kun snitter 22, 7 og 6 næste år. Så er det ikke sikkert, at det lige er de samme tilbud, der kommer ind. Så who knows? Hvorom alting er, San Antonio kunne i hvert fald godt bruge en 6'8 wing, som der rammer 39,4% fra træerne. Nej, vent lidt, det er din stats. Min fejl. Det vil være et system, hvor din rolle var meget, meget tydelig, vil jeg lige hilse at sige. Jamen, altså, hvis du kan hugge... Du har jo kontakter derovre. Altså, hvis du kan få mig smidt ind i det trade der, så er jeg klar. Ja. Hvad skal BC Copenhagen så have? Kan de jo... Hvordan matcher vi løn på den? Jeg ved ikke. Jeg har et job på Eurosport, som jeg vil ikke helst ikke give det frem, men hvis jeg kunne få en NBA-kontrakt, så vil jeg da overveje det. Jeg tænker bare, om BC Copenhagen har mulighed for at absorbere en Chris Murray. 3,1 millioner om året. Det er meget sejt at få en NBA-spiller ind, jo. Det vil være godt for holdet og ligaen. Ja, hallo, prøver vi venter stadig på Tony Roden, gør vi ikke? Jo, det gør vi. Altså, jeg troede, jeg skulle spille mod ham. Det er jo så efterhånden 1,5 måned siden. Han var slet ikke i halen. Så jeg ved ikke, hvor manden er. Nej, det gør jeg heller. Det kan godt være, at han er kommet frem til vejen, men I don't know. Vi må håbe i hvert fald. Det var bosseren. Vi kom igennem noget agentbrokkeri. Vi fik snakket om Zion Williamson, og så kom vi også ind på San Antonio Spurs om, hvorvidt de skal gå all in eller ej. Tusind tak til Mathias Bak Christensen for at være med på programmet. Tusind tak til jer, der lytter med. Til alle jer, der støtter partier. Tusind tak for det. Til jer, der ikke gør, som måske har lyst til det, så kan man gå ind på tier.com/bosserbeat og støtte med et valgfrit beløb. Der bliver trukket 1 gang om ugen. Indtil vi snakkes igen, så må I passe rigtig godt på jer selv.